Jamen, jeg vil gerne sige rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Vi er så heldige, at vi har fået Hans Willy Bavs til at komme i dag og præsentere sin nye spændende krimi, hvor rigtig meget handling jo foregår hernede på Lolland Falster. Og han vil fortælle lidt om researchen og alle de gode snakke, han har haft med nogle af de lokale hernede fra. Og det glæder vi os til at høre om. Og så har vi lavet lidt kaffe, som I kan få. Jeg tænker, du holder en lille pause. Ja, det kan jeg. Ja. Så I kan få en kop kaffe. Og så vil jeg bare sige rigtig hjertelig velkommen til dig. Tusind tak. Jeg skal gøre mit værste. For hvordan kommer man sådan til at tænke på at skrive en Lolland Falster-krimi? Jo, det er fordi, jeg for eksempel har lavet en Mariager Fjord-krimi og en Sydsjællands-krimi og en Læsø-krimi. Og har så dermed fundet ud af, at det, hvor min hovedperson bevæger sig, det, hvor tingene sker, det er noget, folk kender. Og det synes mange mennesker, det er ret spændende. At sige, nej, den bygning kender jeg. Den gade har jeg da været i. Den by har jeg været i, osv. Og så har jeg i øvrigt oplevet, fordi jeg har en snært af Sicilien med i en del af mine bøger. Jeg har selv været dernede mere end 30 gange og kender øen temmelig godt. Og der har jeg så oplevet, at der er folk, der har været på Sicilien, og de er gået i min hovedpersoners fodspor og har fortalt, jamen du har jo beskrevet det fuldstændig, så man kunne genkende det. Og det bliver man jo glad for. Jo, man begynder nok et sted, som man kender. Og det var ude i labyrinten i Toreby, hvor jeg har været med til noget forfatterarrangement, og hvor jeg samarbejder med Charlotte Vennemo Skorup, som ejer den derude. Jeg laver lidt oversættelsesarbejde for hende. Det er sådan noget, jeg har øvet mig i, fordi jeg har boet 30 år i Tyskland, hvor jeg har været visudgiver og redaktør. Så det går sådan nogenlunde med det tysk. Så en dag, så spurgte jeg Charlotte, hvad siger du til, at jeg hænger en ude i dit udsigtstårn? Nå ja, okay, det kunne jeg så godt. Og så gik vi ud og kiggede på det, og så ville du først have, at jeg skulle hænge ham i den kæp, der stikker op der. Det var jeg sådan lidt nervøs for, at den kunne brække af. Så vi blev enige om, at det øverste traptrin, det var nok bedst. Og så har jeg jo fået lov til at lade Charlotte finde den hængte. Altså i bogen, der er hun ikke særlig begejstret. Hvorfor skulle jeg nu hænge en? Hvorfor skulle jeg slå en i hjælp på den der måde? Det må der jo være en årsag til. Og så tænkte jeg, jamen du kunne da også godt lave kunstrøveri på Fuglsang. Og så gjorde jeg noget, som enhver forfatter har lov til at gøre, nemlig bruge sin fantasi. Jeg tænkte på, hvis der bliver lavet en Picasso-udstilling derude, det har de ikke kapacitet til. De har ikke sikkerhedssystemer nok derude til det. Men altså, i min fantasi kunne man godt lave kunstrøveri. Så i nattens mulmer, så kommer der altså fire mænd maskeret og i mørkt tøj ind derude og skærer 8 Picasso-malerier ud af deres rammer. Putter dem ned i nogle paprør, hægter dem op under en stor drone, og så letter den lige en gang og flyver ud over skyten, hvor den går ned til en gummibåd, der ligger og venter der, og så bliver de sejlet ud midt i Guldborgsund og sejlet videre med en større båd. Jeg skulle jo vide noget om både, og det har jeg ikke forstand på, fordi jeg er ikke nogen søhulk. Men en af mine bekendte fra Faxe Ladeplads, en der hedder Eddie van Lytje, han har så hjulpet mig med oplysninger om bådtyper og sådan noget, hvad der kunne være rimeligt at bruge derude i Guldborgsund. Og så sejler videre, den sejler videre til Femern, til Burg Starken, og så går det videre derfra sydpå. Sådan så handlingen, den kører ikke alene her på Lolland Falster, men den går videre til Tyskland, og igen videre til Norditalien og til Sicilien. Jeg var jo ude på Fuglsang, og det har været nogle gange, og jeg har en forfatterkollega, der hedder Freja Anduin, som var sød at gå ud sammen med mig og kigge på det derude. Og jeg skulle sådan holde øje med, hvor er der overvågningskameraer, og hvordan kan det være sikret herude. Og så måtte jeg jo altså lige bygge noget ekstra ind i mit hoved. Så det gjorde jeg bare. Så lejede jeg mig ind i et sommerhus i Nysted, og boede der i en uges tid, og kørte ud derfra. Og det gjorde jeg to gange, hvor jeg så har været alt 14 dage hernede, og kigge på lokaliteterne. Og så mens jeg kørte rundt, så opdagede jeg, at der var en flyveplads i nærheden af Rødby, og tænkte, nå,
det kan da godt være, at du lige skulle køre ned og se på den græsrabat, eller hvad det nu er for noget, de lander på. Så jeg kom derned, tår der sørger med en terminal, og der er asfalteret landingsbanen, sådan. Og så gik jeg ind og kom til at tale med det, jeg troede var en flyveleder, Hans Muschinski hedder han. Og så fik jeg at vide, jamen det her, det er Lolland Falster Airport. Og så fik jeg hans visitkort, og der stod ikke flyveleder på det, der stod lufthavnschef. Hverken mere eller mindre. Nå, men han er en meget venlig mand, og han hjalp mig med en del oplysninger, og jeg fik da at vide, at der er 1200 meter startbane, der er taxibane, startbanen er 30 meter bred, og der kan gå fly ned med op til 20 passagerer. Og jeg fik også at vide, at man kan lande om natten, hvis man har et bestemt system ombord i flyet, så kan man selv tænde landingslysene. Vældig smart. Og så skulle jeg jo lige stille ham spørgsmålet, hvad med overvågning? Jeg kan kun sige til dig, at toldvæsenet og politiet har adgang til vores overvågning. Mere kan jeg altså ikke sige. Okay, så måtte jeg jo igen i gang med at digte, hvad der var af overvågning. Men det er der, det er jeg helt sikker på. Jeg skulle have anbragt nogle af de her forbrydere et eller andet sted hernede på Lolland Falster. Og det blev så i tunnelbyen ved Femern-forbindelsen. Så jeg var nede i informationscenter i Rødbyhavn, hvor der var en sød dame, der hjalp mig med en masse oplysninger om det her system dernede, og sagde til mig, ved du hvad, du skal køre ud og kigge på det. Der er et udsigtstårn derude, og der kan du få overblik over bypladsen. Og der var de så i gang med at bygge den her tunnelby. Så der lagde jeg altså nogle af personerne i bogen bo derude. Og så havde jeg fået en tosset idé om, at der skulle være noget med nogle polakker. Så jeg tog kontakt til en vældig rar forfatterkollega, der skriver digte. Han hedder Bent Christensen, og har også været sprogofficer, polsk og russisk. Og så tænkte jeg, han ved nok noget om polakker og sproget og sådan. Og der har han altså hjulpet mig en hel del og gav mig så en kontakt til Roman Spiljewski, og så til stifteren af Polak-kasernen, Thorsten Elsborg. Og vi tre var så ude på kasernen og kiggede på det, og jeg fik nogle gode historier. Blandt andet fortalte Thorsten Elsborg, at da den skulle indvies som museum derude, havde man inviteret repræsentanter fra den polske ambassade til at komme. Og de havde jo læst, det var Polak-kasernen, så hvad kom der derud? Det gjorde der altså deres militære attachéer i fuld uniform. De var vist lidt skuffede. Jeg var ikke skuffet derude. Jeg synes, den der Polak-kaserne, som står som museum, er rigtig interessant. Og den gav mig ind i hovedet en del baggrund for det, jeg skulle skrive om. Så skulle jeg også sådan lige vide lidt om, hvordan det fungerer med politi og efterforskere hernede på Sydhavsøerne. En pudsig oplevelse havde jeg, da jeg sad i en boghandel her i Nykøbing for et par år siden. Og jeg har det med, når der kommer folk ind, og jeg har øjenkontakt, så siger jeg bare, hvad med noget kriminelt? Og der var sådan en ung dame, sagde jeg, nej tak. Altså, jeg er kriminelt nok i min hverdag. Burde jeg, jamen, arbejder du ude i det nye fængsel? Nej, jeg er efterforsker. Og så fik vi jo sådan en god samtale, og den unge dame sidder lige dernede, hedder Michelle Sager. Og hun var så sød og våge at give mig sit fulde navn og sit telefonnummer, for hvis jeg nu havde noget at spørge om, så var jeg velkommen. Og hun har været sød til at hjælpe mig, og det har en af hendes kolleger også, som hedder Nikolaj Christensen. I må ikke fortælle alt. Og jeg kunne for eksempel ikke få lov til at komme ind og snuse ind på politigården og se, hvordan der ser ud derinde. Så det, jeg har skrevet, det er altså min fantasi. Men altså, det er jo guld værd at få sådan en kontakt. Så vil jeg jo gerne skrive noget om DNA. Og det har jeg ikke meget forstand på. Heldet eller skæbnen ville, at jeg var ude og købe ind i Rema 1000 i Haslev, hvor jeg bor. Og så stod der en ung pige bag ved mig i køen ved kassen. Og hendes mor, hun kom hele tiden og lagde noget ned i den her kurv. Og så siger til den unge pige der, nå, du er hende, der bærer. Jamen, det var det. Nå, og så kom moren igen, og så kiggede hun sådan på mig,
sig mig engang, det er da dig, der skriver krimier, ikke? Så siger jeg, jo, det er det. Ja, vi har så tit tænkt på, at jeg skulle købe en af dine bøger, men jeg har aldrig rigtig kommet til det. Jeg siger, det kan vi sagtens klare, fordi jeg har bøger liggende i min bil. Vi gik ud, og så købte hun en bog. Så betalte hun med mobile pay, så kunne jeg jo se hendes fulde navn. Den der unge dame, der, hun interesserede mig, så jeg gik på Facebook og gav hendes navn ind i søgefeltet. Og så kunne jeg se, at hun arbejdede som laborant på Retsgenetisk Institut under Retsmedicinsk Institut i København. Så kan du tillade dig at tage kontakt til hende på Facebook her? Ja, okay, jeg gør det. Og skrev så en messenger til hende. Hun svarede prompte. Det ville hun gerne hjælpe mig med. Så vi lavede et møde, og jeg havde skrevet en masse uintelligente spørgsmål op, og så fik jeg en masse intelligente svar. Og så var hun da så sød, at jeg kunne sende hende det, jeg havde skrevet om det, så ville hun gennemgå det med mig. Og der havde jeg altså også kvaret mig, der var noget, jeg havde misforstået. Så det er jo guld værd, at hun havde tid til at lige tage sig af det der. Jeg har jo to hovedpersoner, som går igennem alle mine bøger. En dansk-tysk journalist, der hedder Michael Beck, og så har han i min første bog, der hedder Mor på færgen til Palermo, der har han lært en kriminalkommissær, der hun kendte at kende, Angela Pecci. De lærer hinanden at kende under nogle skumle omstændigheder i katakomberne i Palermo, så de danner par i samtlige mine romaner. Hver roman kan læses for sig. Det er afsluttede handlinger, og jeg har gjort det i de seneste 4 romaner. Er der forrest i bogen et resume af tidligere bøger, således at man lige kan komme lidt ind i, hvem er hovedpersonerne. Og det har jeg så også gjort i den bog, som har handling hernede. Med en dobbelttitel, Den hængte i labyrinten og kunstrøveriet på Fuglsang. Der er allerede nogen, der har spurgt mig, er det 2 historier? Det er det altså ikke. Det er en og sammenhængende historie. Men jeg synes, den skulle have den her dobbelttitel, fordi det fortæller om indholdet. Jeg bruger i bogen, ud over Lolland Falster, en by, der hedder Vicenza, der ligger i Norditalien. Den ligger mellem Venedig og Milano. Vicenza er en meget spændende by, og der er en arkitekt fra 1500-tallet, som virkelig har sat sit præg på byen. Det er meget interessant. Der er nogle virkelig fantastiske bygninger, som han har været ophav til. Så jeg synes, at Michael Beck, han skal altså til Vicenza og lave noget efterforskning. Han kan jo som journalist efterforske og lave research på en lidt anderledes måde. Og så er det Angela Pecci. Hun efterforsker så på Sicilien. Hun har jo efterhånden fået nogle gode forbindelser her i Danmark. Også til politiet, som hun har hjulpet nogle gange i de andre bøger. Hvordan pokker finder man på at skrive krimier? Det er jo et meget godt spørgsmål, synes jeg. Det begyndte lidt midt i 80'erne, hvor min søns klasselærer kom til mig og sagde, kan du ikke lave et eller andet til vores juleafslutning? Så siger jeg, juleafslutning og lave et eller andet og flette julehjerter eller lave krammerhus og noget, det er jeg altså ikke ligefrem ekspert i. Jamen, du går jo og skriver for nogle aviser og sådan noget. Kunne du ikke skrive en historie og så læse den op? Nå ja, jo, det kunne jeg måske nok. Så jeg skrev en minikrimi, hvor alle børnene i klassen, de var medvirkende. Og da jeg så læste den her lille historie op til juleafslutningen, så kunne jeg jo ikke holde øje med børnene, men det kunne min kone. Fik jeg jo så noget grin ud af, at hun tog bage og fortalte. Ja, og så var der nogen, de sad sådan her. Og nogen, de var helt røde i ansigterne, og en af pigerne, hvorfor var det mig, der skulle holde den pistol? Altså det var ret sjovt, og det blev modtaget rigtig godt, så jeg lavede en året efter også. Og så var jeg så heldig, at Dagbladet, de købte min historie og satte dem i avisen som føljeton. Og jeg fik pæn honorar for det, som jeg gav til klassekassen. Og det betød, at ungerne kunne komme tur til Bornholm, uden at forældrene skulle spytte alt for meget i kassen til det. Det var så, skal vi kalde det, debut med krimi. Og så lagde jeg det på hylden, fordi, hvad, nå, ja.
så var jeg jo kommet til Tyskland og arbejde, og boede i nærheden af Hannover. Og der havde min kone i den daglige avis set, at min yndlingsforfatterinde, Donna Leon, som skriver nogle historier med en kommissario Brunetti. Den her gode forfatterinde, hun skulle komme til Hannover og holde foredrag og præsentere en ny bog. Og så sagde jeg, hende skal jeg ind og snakke med. Så jeg ringede til den boghandel, hvor det skulle foregå. Så da hun var færdig med sit foredrag, så fik jeg jo lov at foretræde. Og så begyndte jeg jo at spørge om både det ene og det andet, og så siger jeg så til hende, ved I hvad, jeg synes, de skriver meget velfunderet. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvordan de laver research. Så grinede hun faktisk af mig. Jeg laver da ingen research. Ah, sagde jeg da, den køber jeg ikke. Nej, men nu skal I høre her. Jeg læser den daglige avis. Italienske aviser er rigtig gode til at følge op på kriminalsager. Helt fra forbrydelsen er sket, og til domsfældelsen, hvis man ellers finder forbryderen. Og så siger hun så, hende forfatteren der, når jeg så læser om noget kriminelt, så river jeg siden ud og gemmer den. Og så på et eller andet tidspunkt, så sidder jeg og sorterer, og så har jeg faktisk et handlingsforløb med en kriminalsag. Og så plukker jeg en ud, og så bruger jeg den som grundlag, men lader selvfølgelig min fantasi køre også. Og så tænkte jeg, hvad hun kan, det kan jeg også. Nemlig læse daglige avis og rive sider ud og gemme dem. Og så faldt jeg over en artikel med en sydtysk militærlæge, som havde slået sin kone ihjel. Hun var blevet fundet for enden af en kældertrap med brækket nak. Og den første tanke var jo, når ja, hun er styrtet ned ad trappen, og så er hun død af det. Men retsmediciner, det er jo altså nogle kloge mennesker. Så der var en, der meget hurtigt fandt ud af, at hun havde været død indover ned ad trappen. Ja, så der blev jo lavet en obduktion, og de kunne ikke sådan lige finde ud af, umiddelbart i hvert fald ikke finde ud af, hvad der var galt med hende, og hvorfor og hvordan hun var død. Og så den her retsmediciner, han fandt ud af, at hun havde haft en forhøjet produktion af noget, der hedder kolin, og noget, der hedder ravsyre. Det kan ske i mange forskellige tilfælde i ens krop, at man får en forhøjet produktion af de to produkter der. Men det er også nogle ting, der kan nedbryde noget, der hedder succinylkolin. Og succinylkolin, det er noget, man bruger, hvis man skal intubere et menneske. Så lammer man åndedrætsorganerne med det, og hvis ikke man bliver intuberet, så dør man i løbet af 10 minutter. Måske noget, jeg kan bruge, for det viste sig nemlig, at den militærlæge der, han kunne ikke gøre rede for en ampul, der manglede i hans lægetaske, netop af det stof, der hedder succinylkolin. Så han blev dømt på indicier. Jeg skulle jo have en hovedperson, og det blev så pudsigt nok en dansk-tysk journalist. Hvordan pokker jeg kom på det, det ved jeg ikke. Boende i den by, jeg boede i Ytse i Tyskland, og arbejder på den daglige avis i nabobyen. Michael Bæks kone flytter tilbage til Danmark. Hun bor i Haslev med børnene. Det vil han lige have lidt afstand fra den her skilsmisse, så han starter sin bil og kører til Genua, og så sejler han til Palermo. Det tager 22 timer. De her 22 timer, de skal jo gå med noget, og så kan man jo godt sove noget af tiden. Så har jeg bragt en selvoplevelse ind i historien, fordi på et tidspunkt, hvor min kone og jeg var med den her færge, der lærte vi et ældre italiensk ægtepar at kende. Og det kom så af, at vi sad skråt over for hinanden i restauranten, og de købte eller bestilte også det, som vi havde bestilt. Altså, da vi fik maden ind, så sad de der og strakte hals, og nå, jamen, det ser da meget lækkert ud, det der. Det må vi også have. Og den slags vin, vi havde købt, det købte de også. Og så kom pludselig et spørgsmål fra manden, fordi vi havde fået øjenkontakt, om jeg talte italiensk. Så jeg sagde, nej, det gør jeg ikke. Solo un poco, kun en lille smule. Nå, hablo español, om jeg talte spansk? Nej, det gjorde jeg heller ikke. Så mit modspørgsmål, sprechen Sie Deutsch? Nein. Og så kom han igen, parlez-vous français? Nå, og så mit modspørgsmål, do you speak English? Jo. Ja, og hvad gør vi så? Så er der altså noget med defekt italiensk fra min side, og så papir og blyant. Og så blev vi enige om, da vi havde spist, vi går i baren og får en lille en. Og det gjorde vi så, og vi havde det rigtig hyggeligt sammen med de her to ældre mennesker. Det viste sig så, at han var journalist, og arbejdede, eller havde arbejdet for Rai Uno, det italienske statsfjernsyn, hvor han lavede kulturudsendelser,
og hvor han var sportsreporter. Og der var altså ikke den olympiade inden for hans karriere, som han ikke havde været til, og heller ikke verdensmesterskaber. Der. Han har været til det hele. Næste dag, så spiste vi morgenmad sammen, og vi spiste også middag sammen på færgen. Og da vi havde spist middag og kommer ud, stod vi og småsludrede, eller hvad vi nu gjorde for de her sprogvanskeligheder. Jeg lader så Michael Bæk lære sådan et ældre ægtepar at kende, hvor det så viser sig, at manden han er redaktør i Palermo. Og ja, de to journalister der, de kunne jo bare snakke fag hele tiden. Og det gad altså redaktørens kone ikke høre på, så hun gik op i kabinen og gik i seng. Og de her to journalister, de sidder jo altså kæver den til langt ud på natten. Så det bliver sen formiddag, inden at Michael Bæk han får øjen. Og mens han står og plasker ud i toiletkummen, så kommer han til at tænke, ah, for pokker da, nu er restauranten lukket, så kan jeg ikke få morgenmad. Ah, okay. Jeg kan selvfølgelig gå op til swimmingpoolen, der er en bar, så kan jeg sikkert få en croissant og en kop kaffe. Så det gør han. Og i det han vil ind ved swimmingpoolen, så er der spærret. Journalisten er nysgerrig, op og står på tæer og kigger en gang. Så ligger der en kvinde på maven, ude på vandet, i poolen. En meget rødhåret kvinde, og det er tilfældigvis hans nye bekendtskabskone. De får fat i redaktøren, hendes mand, og han siger, jamen det er jo min kone, og de har så fisket hende ind. De får lov til fra kaptajnens kontor, får de lov til at ringe til politipræsidenten i Palermo, som redaktøren kender rigtig godt. Han sørger for, at der kommer politi ud med helikopter, der er også en retsmediciner med ude. Og den her retsmediciner bruger sig ambulatoriet, men han kan jo ikke lave en ordentlig obduktion der. Men han er, ligesom jeg, meget nærsynet, og vi har det sådan med, at når vi tager brillerne af, så virker øjnene som forstørrelsesglas for mit vedkommende på den afstand her. Så den her retsmediciner, han tager sine briller af og kigger på den her kvindes hud, og så finder hun i håndhøjde, når man står op, et indstiksted på hendes ene lår. Og så ringer klokkerne, har hun fået gift, eller hvad pokker der sket? Og så er det, at de finder ud af ved obduktionen, at hun sandsynligvis er blevet myrdet med det stof, der hedder succinylcholin, som jeg havde læst om i en tysk avis. Michael Bæk og Angela Petty, de tager i min næste bog, Mor på Sicilien, angiveligt på juleferie i Danmark, men det kommer anderledes, fordi Angela Petty, hun har fået til opgave at efterforske et mord, der er sket i nærheden af Palermo i en by, eller ved en by, der hedder Monreale, hvor der er blevet fundet en yngre kvinde af arabisk herkomst. Hun er tilsyneladende blevet kørt ned, men der er altså en retsmediciner, der finder ud af, at hun har fået et dunk i hovedet med en kølle, et baseball bat eller sådan noget lignende. Der fører sådan nogle tråde til Køge, fordi der har været en arabisk mand, og har identificeret den her kvinde som værende hans hustru. Og så forsvinder han. Der er ikke noget med, at hun skal hjemføres til Danmark, eller hvad. Men det viser sig jo, at ham og Ravn der, han bor i Køge, og han har opholdstilladelse i Danmark, arbejdstilladelse. Så det skal hun altså lige finde ud af noget med. Så hun tager op til Ytse og vil have Michael Bæk med til Danmark, fordi han kan jo tolke for hende. Så mens de mødes på en restaurant i Ytse, får Michael Bæk et opkald fra sin store datter, som fortæller, mor er forsvundet. Og det vil sige, at der kører to handlinger parallelt i bogen. Hun efterforsker mordet på Sicilien, og hun hjælper til med at prøve at finde hans ekskone. Det fører til blandt andet Stevnsfortet, hvor jeg så har gjort det. Jeg skrev den på det tidspunkt, og det ikke var museum. Så der er nogen, der smugler piger, unge kvinder og piger fra den tidligere Østblok, ind gennem søsiden, ind fra søsiden, ind på fortet, gør dem føjelige og sender dem ud i prostitution i Danmark. Jeg skal ikke fortælle mere om det. Så er der en speciel historie på min tredje bog, nemlig Den Sicilianske Forbindelse. Den var jeg begyndt at skrive på tysk i 2010. Jeg skal også lige nævne de to første bøger, de skrev på tysk først. Det var meget naturligt, når jeg boede dernede,
at så havde jeg et marked der. Nå, men jeg var begyndt at skrive den der i 2010, og havde slået 3 mænd ihjel. Men jeg vidste egentlig ikke rigtigt, hvorfor jeg havde slået dem ihjel. Så skete der desværre det, at min kone i marts 2011 fik konstateret en underartet tumor i hjernen. Og så havde jeg ikke sådan lige i hovedet til at skrive krimi. Og min kone døde så den 2. januar 2012. Og så havde jeg stadigvæk i hovedet til det, men jeg begyndte så nogle gange at tage manuskriptet frem, og sad og læste det igennem, og jeg kunne ikke finde på noget. Så har jeg så været så heldig at få en sød kæreste. Hun har en søn, der hedder Rune, og Rune og jeg, vi taler rigtig godt sammen. Og så en dag, vi sad og snakkede, så sagde han noget om organtransplantationer. Så kiggede jeg på ham. Rune, tak for tippet. Hvad mener du med det? Jo, nu kan jeg skrive min krimi færdig, fordi de 3 mænd, jeg har slået ihjel, de er viklet ind i illegal handel med organer. Jeg tog det tyske manuskript, genfortalte det hele på dansk og kørte videre derfra. Min kæreste, hun har sommerhus op på Alsøje ved udmundingen af Mariager Fjord, og der er altså gået et stykke tid at lure på. Det kunne egentlig være meget sjovt at lave en lokal krimi derfra. Så jeg begyndte sådan at kigge mig omkring. Tænkte, hvad kan du lave, og kan du putte noget historisk ind i det? Det kunne egentlig være meget sjovt. Og så viste det sig, at under 2. verdenskrig, der havde tyskerne stået på noget, der hedder Bjerget, ved en landsby, der hedder Helberskov, der ligger lige ud til Alsøje. Og det var startet med, at de havde en lyttepost med omkring 9 mand, og hvor 3 af dem, det var sydslesviger, dansksindede og talte dansk, så de kom ind med befolkningen. Og der var ikke noget bøvl med de tyskere, der var der. Men så standsede samarbejdet mellem den danske regering og tyskerne i 1943, og så gik tyskerne jo græssat, og så pludselig så var der altså en kanonstilling med 200 mand op på bjerget. Bjerget, det er en høj på 26 meter med en sandgrav nedenfor. De havde en meget tårlig kommandant, så da frihedsbudskabet det kom den 4. og 5. maj, så ville han ikke overgive sig til frihedskæmperne. Han ville kun overgive sig til Montgomery's tropper. Så det endte med, at da først den 10. maj kom der engelske pansertropper op i sandgraven. Så nogle englænder, de er jo så meget flematiske, så de kiggede lige på klokken, da de var landet der med deres køretøjer. It's tea time. Og så kogte de vand og lavede te, og i mellemtiden så var dogteren fra Terndrup kommet, fordi han kunne tolke tysk og engelsk. Og nogle af kvinderne i Helberskov, de kom ud med smørbrød til de her unge soldater. Og så på et eller andet tidspunkt, så havde de jo guffet, og så gik lægen sammen med en 21-årig løjtnant op til den her tårlige kommandant, som var væsentlig ældre. Forhandlede de i 2 timer og aftalt, at den 11. maj kl. 5 om morgenen, så skulle de begynde at gå sydpå. Så var freden kommet til Helberskov. Og tænkte, det kan du godt blande ind i en historie. Så på et tidspunkt, hvor min kæreste og jeg så var nede i sandgraven til Sankt Hansbål, og så siger jeg til hende, du prøv at kigge ind i bålet, kan du ikke se, der ligger et lig derinde? Hold nu din kæft. Nå ja. Men så var ideen skabt. Det er så en ældre tysker, som er blevet skudt med tysk ammunition fra 2. verdenskrig. Og så sker der det i området, at der er yderligere 3 ældre tyskere, der bliver fundet skudt med ammunition af samme slags. Og Michael Beck og Angela Petty, de er tilfældigvis i sommerhus på Alsøje, så de kan ikke lade være med at blande sig. Men vi har jo sådan lige nærende Haslev noget, der hedder Skovtårn. Og jeg tænker, vi kunne måske gå lidt hånd i hånd ved, at jeg kan udnytte lidt, at Skovtårnet, det er meget kendt. Og hvis jeg skriver en bog, der har handling ved Skovtårnet blandt andet, så kan den også være med til at lokke folk ud og tage op i tårne. Så det er win-win til begge sider. Der skulle jeg jo også lave noget research, og da jeg havde været væk fra Haslev mange år, men godt nok vidste, at der er et narkoproblem i byen, så jeg tog fat i en værtshusholder, som kender til nattelivet i Haslev, og vi fik en rigtig god snak, og han fortalte en hel masse om det, som jeg kunne bruge i sådan en handling. Så der er noget med en ung pige, der bliver fundet ude i en skov ved Haslev. Det viser sig, at hun har været udsat for drug rape, altså blev voldtaget, mens hun var under indflydelse af narkotika.
som var kommet i hendes vin. Det trækker nogle tråde til narkomiljøet, og igen er der så to grupperinger, det vil sige en enkeltstående kvinde, der dealer i Haslev, og så er der en gruppe af anden etnisk herkomst, som også dealer i Haslev. Så bliver den her unge kvinde fundet død. Hun er blevet skudt ude ved skovtårnet. Så lad ikke fortælle vildt meget, men jeg kan sige, at der går spor ned til Vordingborg, til Masnedøer, til Masnedsundforbindelse, Nye Bro, hvor der er en italiensk ingeniør, som de er lige nede og kigge på, fordi Angela Pecci og Michael Bæk, de er tilfældigvis i sommerhus i Faxe Ladeplads. Der er noget ulden ved den her ingeniør, men de foregiver så at være henholdsvis journalist, som er korrekt for Michaels vedkommende, og hun er så hans fotograf, og de skal have et interview med den her ingeniør. Det får de også, og på et tidspunkt så skal han lige hente noget inde i sin bil og læner sig ind over forsædet over til det andet sæde, og så kan de se, at han har en pistol siddende i bæltet. Der bliver tjekket meget op på ham, fordi det viser sig, at hans mobiltelefonnummer er blevet ringet op mange gange fra den unge, dræbte kvindes telefon. Der går selvfølgelig spor til Sicilien, og der finder man altså et narkolaboratorium, og man finder en præst, som stjæler narko, som er blevet gemt nede i nogle katakomber under rådhuset i en by, der hedder Chinese. Ikke mere om det. Så havde jeg så virkelig sådan fået mod på at skrive lokale krimier. Og så er min kæreste, jeg har været en tur på Læsø. Det var en spændende ø. Og så kom jeg til at tænke på, gad vide, om ikke man kunne gemme et lig i et tangtag. Og det skal du have afklaret. Så jeg ringede til det, der hedder tængemanden. Det er sådan en, der tænger tangtag. Man kan næsten ikke sige det. Og siger til ham, du Henning, kan man gemme et lig ind i sådan en tangtag? Mageligt. De er jo op til 2 meter tyk, nogle af dem. Og så kan det ligne en reparation. Så det kan du godt. Og du skal også bare vide, hvad vi finder i de her tangtage, når vi skal ud og restaurere dem. Har I fundet et lig af et menneske? Nej, det har vi dog ikke, men vi finder mange kat. Så har vi været en tur ude på Saltsyderiet. Og der var jeg kommet til at snakke med deres direktør. En, der hedder Jeppe, eller han var direktør dengang. Og så siger jeg til ham, hvad siger du til, at jeg langtidskoger en af dine sydepander? Så siger han, ved du hvad, de der sydepander, I ser som turister, der er altså kun 25 cm vand i. Der kan vi jo næsten ikke dække en krop med det. Men nu skal du høre her, vi har en modersydepande. Den er 1 meter dyb og har konstant 75 grader. Den må du godt låne. Tak for det. Så det bliver en historie om en ung mand, der bliver fundet i et tangtag, og det viser sig, at han er blevet lagt derind i 1950. Og på det tidspunkt er der en dreng på en 13 år, der har set, hvem der har gjort det. Han har skrevet det i sin dagbog. Han lever endnu, er ved at blive lidt dement, bor i en beskyttet bolig og har hjemmehjælp. Og så begynder han at fortælle den her hjemmehjælp, da det kommer frem, at der er blevet fundet det lige der, at han har set, hvem der har gjort det. Og så ringer klokkerne hos hende, fordi de personer, han nævner, det er familie til hende. Så ham den gamle der, han skal jo rydde sig vejen, og det er ham, der bliver langtidskogt. Så havde jeg i nogle år gået og luret på, at det kunne være sjovt at skrive en børnebog. Så har jeg en nabo, der har en søn, og den søn, han var på daværende tidspunkt 9 år gammel, nu er han 11. Og så spurgte jeg moren, om det var okay, at jeg spurgte drengen, om han havde lyst til at være med til at lave en børnebog. Det var der ikke noget vejen for. Og knægten, store øjne, ja, det ville han meget gerne. Så det blev til skelettet på slottet. Han er en kvik lille fyr, det er altså ham, der har støbt kuglerne, og jeg har fået lov til at fyre dem af, i det jeg har skrevet historien. Men det har virkelig været med stærk opbakning fra knægten. Det var en sjov oplevelse at lave bog sammen med et barn. Og han vil meget gerne lave en ny bog sammen med mig. Og vi har gjort det, at den ene af drengene, der er hovedpersoner, en der hedder Mark, har der magiske evner, og han kan føre dem tilbage i tiden, og så op i nutiden igen. Så i den næste bog,
der skal han have fornøjelsen af at føre dem tilbage til 1600-tallet, til svenskekrigene, til Gøngehøvdingen. Men altså, han er en kvik knægt, og jeg synes, det er herligt at arbejde sammen med ham. Han er 11 år nu, og det har ikke gjort ham ringere, at han er blevet lidt ældre. Og så har jeg i øjeblikket selv gang i en voksenkrimi, en Horsenskrimi, inspiration på krimimessen sidste år, hvor jeg har været med 4 gange på krimimesser, og hvor jeg også har haft fornøjelsen af at være på scenen, og enten selv holde foredrag eller blive interviewet om mine ting. Og ellers så er jeg på forlaget Mellemgaard Stand, hvor jeg så står og sælger mine egne bøger. Og så er vi vant til, at der er nogle skuespillere fra noget, der hedder Komediehuset, der kommer ind og laver noget skæg og ballade i gangene. Det kan for eksempel være en fangemogter med en genstridig fange, for det er jo fængslet, vi er i. Og sidste år, der var der 2 fanger med kæde imellem. Lige pludselig så kom de snigende over til vores stand og kiggede sig sådan lidt omkring. Og så lige grabberne op i slikskålen, og så tog pokker ved dem. Og kunne vi jo ikke lade være med at grine. Det var en ret sjov situation. Så lidt efter, så kommer der en person ind, iført en rød heldragt, hvid fastelavnsmask, hvide handsker og hvide gummisko. Og så stod vi på stand og snakkede, det er nok også en skuespiller. Nu lige om et øjeblik, så laver han nok noget skæg og ballade med et eller andet. Der skete så bare det, at han havde skubbet masken op i panden, og så kom han over til mig, mumlede et eller andet uforståeligt, og jeg siger, undskyld, hvis det er mine bøger, du er interesseret i, så vil jeg meget gerne fortælle dig noget om dem. Mumlede han et eller andet. Masken ned, og så gik han. Jeg tænkte, det var sgu da underligt, det der. Han blev sådan ved med at gå rundt, og vi kunne se ham. Og så siger jeg så til den af damerne, der stod mig nærmest, siger, ved du, hvad der går der? Nej, det vidste du ikke. Der går min morter til en Horsenskrimi. Fordi hvis folk tror, det er en skuespiller, så kan han godt knivstikke en i milden. Vedkommende falder om. Masser af blod vælter ud af ham, og folk siger, nej, med teaterblod, der kommer ud af det. Ej, hvor er han god til at spille død, og så videre. Og så går der et stykke tid, og ham i den røde dragt, han er væk. Og så er der altså en, der går over til den anden og rukker, så ryster lidt i ham og siger, så Marker, nu kan du godt rejse dig op, nu har vi set, du er god til det. Og så er han faktisk død. Den bygger jeg videre på. Jeg skrev 111 af 4 sider. Det er sådan lige med cirka 266 bogsider. Og jeg skal nok skrive en måske 20 sider til, så er den færdig. Og så skal Theodor og jeg i gang med en børnebog til. Det var ordene fra mig. Jeg håber ikke, jeg har snakket ørerne af jer, men jeg bobler over med det, jeg går og arbejder med. Det kan I nok godt mærke. Tak for nu. Tak skal I have.